Hej alle sammen, velkommen til dagens vlog. I dag der skal vi ud for sådan noget skov. Og kameramanden, det er Philip. Hey! Yes! Mennesker, her har vi det første forladte sted. Det er en bunker. Jamen, det var det første forladte sted. Hero 4, Hero 5. Wow, god sagt. Hero 4, Hero 5. Kom så. Det ser ret død ud, dem der. Man må ikke dræbe træerne, børn. Det må man ikke. Og jeg prøver at se. Der er faktisk nogen her, der har prøvet at dræbe træet. Men det bliver stadigvæk stille, Marker. Lige nu der har vi ikke kassen på her, kassen, så jeg vil gerne lige vide, hvad en lydforskel er. Og jeg tænker, den er bedre, men det ved jeg selvfølgelig ikke, for jeg har aldrig prøvet at arbejde med GoPro Hero 4 før. Det bliver ikke højere end det her. Og jeg står på toppen. Hvad der foregår, men der er nogen, der begyndte at sige sådan en au-lyd, og så kom der nogle børn, og så ved jeg ikke, hvad der skete derfra. Så interessant. Hvad? Ja. Oh, fuck, jeg var ved at falde der. Når man ikke messer ved de rigtige ulve. Nå, hvad lavede du så videos fredag eftermiddag? Vi løb efter nogle børn. Vi løb efter nogle små børn. Der sagde en au-lyd. Er det ikke rigtigt, Philip? Jo. Når det er jer, der filmer. Hvad hedder det, min ældste havde legekammerat hjemme. Og det var jer.